Nu skal far se Danmark serie. Nu skal far se Danmark serie. Nu skal far se Danmark serie. Ja, så står vi her i dag, genrejsningens kamp mod VAI. Hvad er det her for en kamp, Rasmus, vi skal se her? Jamen, det vi nok kan forvente er, at det bliver en bøvlet kamp. Bøvlet har vi brugt et par gange, også på det taktiske oplæg. Vi har altid svære kampe mod VAI. Vi håber selvfølgelig, at vi kan knække koden i dag. Men vi har faktisk notorisk haft det lidt svært mod dem. Vi har et par overraskelser i ærmet i dag, blandt andet en ændret formation i forhold til, hvad jeg tror, de forventer, vi kommer med. Og det håber vi, at det kan skabe lidt rystelser. Ja, når jeg lige står og kigger herinde på spillerne, så er det jo nogle meget, meget høje spillere, de har. Og det tænker jeg, det er jo også, du står meget for dødbolden. Mm. Så hvad har du gjort der tanker med dødbold i dag? Hvordan forsvarer I anderledes, når I møder sådan hold her? Der er ingen tvivl om, at dødbolde bliver en afgørende faktor i begge kampe i dag. Vi har Jeppe Lett ude, som jo måske er vores bedste på dødbolde, både offensivt og defensivt. Men vi har lavet lidt research selvfølgelig, og forventer egentlig, at vi ved, hvad de nogenlunde kommer med offensivt. Og omvendt har vi også lidt overraskelser på vores offensive dødbolde, som jeg forventer kommer til at blive afgørende i dag. Når vi taler om starten af kampen, hvordan tænker I så at gribe den anden de første sådan 5-10 minutter? Bliver det så noget med at gå ud og sætte sig på spillet med det samme? Mm. Eller tror du, vi får sådan en duelkamp, som vi har fået nogle kampe nu, hvor det er sådan alt lidt indianeragtig fodbold, hvis man kan sige det sådan? Noget af det, vi har talt om, det er, at de første 10 minutter, der kommer vi med alt. Vi skal bringe energi, vi skal vise, at vi er på Spar-Nord Arena, Sofi Road. Her har vi ikke tabt i 6 kampe. Energi kommer til at blive det vigtige parameter. De første 10 minutter, der går vi op og presser og trykker alt, hvad vi kan. Og så forventer vi egentlig, at kampen sætter sig lidt derefter. Og vi har en forventning og en forhåbning om, at vi derefter kommer til at være en del på bolden. Men det er klart, de første 10 minutter, masser af dueller, masser af energi. Okay, rigtig god kamp. Tak. For at få måske et tidligt hjørne eller en stor chance på de første sekunder her. Efter det her får man omsat de her situationer, så er det Kusk. Så har vi Kusk herovre på kanten, ja. Udmærket, han kommer forbi. God lille step over at finde, han får lavet her. Åh, det er så rigtig godt spillet. Ja, skal vi have en første af scoring? Det skal vi! Kasper Kusk, dansk fødselar. Jeg sagde til ham, han scorer i dag. Jeg sagde det til ham lige før. Ah, men det er fantastisk. Han er simpelthen svær at få bolden væk fra sådan. Altså han får skumlet sig lidt igennem der, men altså det er jo vildt styrke. Jeg har fødselsdag, jeg skal score det her mål. Ja. Længere er den ikke, vel? Altså, fantastisk. Så 1-0. 1-0 til Vejgaard. 1-0 til Vejgaard. Altså. Den glæder jeg mig så at se igen, den der. Jamen, det var en flot aktion af Kusk. Det må jeg bare sige, at han sætter sig igennem. En god step over Finn. Han får lige så 2 forsvarsspillere på den. Det er igen, hvordan man tolker det, ikke? Hvor meget plus er. Jonas, så er Jonas afsted. Kom så, Jonas. Det her, det er det, hvad han drømmer om. Korsgaard er derinde, og der er mål. Yes! Ja, ja. 2-0. Flot spillet der, Jonas Christiansen. Det var også ham, det blev ude til her. Og det er lige præcis det, de gerne vil have. Hvad, jeg må ikke engang stå og nyde det, eller hvad? Jeg ved, at så glemmer vi det. Ja, men fantastisk. 20 minutter spillet, 2-0 til Vejgaard. Det kunne godt blive den fest, som Jonstrup, han snakker om her i løbet af ugen. Specielt fordi vi er i, og skal jo frem på banen, ikke? Mm-hmm. Se, nu kommer han igen, ikke? Kom på dybdeløbet. Og så er det Jonas. Han er hurtigere end forsvaren her. Og hvor er det godt taget med! Hvor er det et fantastisk mål! Det er et fuldstændig fantastisk mål, Jonas Christiansen! Ej, hvor er det godt taget med. Vender simpelthen lige på forsvarsspilleren. Det var bare godt lavet. Det var sindssygt godt lavet. Flotte, Jonas. Og det er jo lige, jeg stod lige og snakke om det. De her dybdeløb her, det giver mål i den her kamp, ikke? Og det er 3-0. Og den bliver fløjtet der. Vi er tilbage om lidt efter pausen. Yes. Så er vi i gang. Er vi ligesom. Og prikker til os her. Ja, det er Kusk, der har søgt over i den anden side af banen. Og det skaber sådan, det er sådan en god bold. Hold fast, han er fri nu. Tager han skud. Det gør han. Emil Korsgaard med nummer 5. Han scorer her. Og så er det ham, der har givet handtræk.
Ja, nu har han 2 mål under kampen, altså. Ja, flot mål her. Hold fast, de spiller dem tynde der. Ja, det gør det godt nok. Og de tager sig udgangspunkt i, de bytter plads, tror jeg. Korsgaard og Kusk kortvejt, og det gør, at forsvarsspillerne stopper med at dække op. Men de er også svære at se forskel på. De er svære at se forskel på, det er rigtigt. Godt, men 4-0. Kan der ske, og der kan man jo også søge inspiration hos os. Det er droppen måske er viden til her. Det er jo ærgerligt. Målmanden, der faktisk dropper her, så rammer forsvarsspilleren. Får målmanden gul kort? Er der straf, så? Der må være et straffespark, så. Jamen, han kan jo gøre skaden god igen, og så redde. Altså, redderen er, så er han undskyldt. Så melder han sig ind i. Jakob Kromand. Sparker med nummer 9 her for... Det gør han. Det gør han. Ej. Sådan, målmand. Og så er han nullet stadig holdt, så han. Men det er også fordi, at det har været så kammer. Så er det Højgaard til Younes her faktisk, de to spillere. Og så vinder han altså på en tallerken her. Younes Christiansen sender den videre i dybden. Så Benjamin Eggen. Engelbrecht her, der kan sætte op. Han har masser af spillere i feltet. Den ender med at falde ind. Det er Kasper Kusk. Ned til Hamza. Tilbage til Younes Christiansen. Og så sparker han i kassen. Ja. Der afgør han det vist. Kampen spiller. Younes Christiansen. Ja. Der er ikke andet at gøre. Der er ikke andet at gøre, end at give den til ham efter det mål her, nummer 9. Men også fantastisk flot opspil. Altså de der dybdeløb, han har lavet, har været kampafgørende, må vi bare sige. Altså vi beklager til fans og Peter Højgaard derude. Han har spillet en fuldstændig fejlfri kamp, men Younes har bare været simpelthen i særklasse. Altså. Og så blev det altså kampens resultat. 5-0 til Vejgaard på hjemmebane på Spar Nord Arena. Vi siger tak herfra for TV Fritid. Younes, sikke en kamp her. 5-0. Ja, det er dejligt. Kampen spiller. Kår vi dig til. Prøv lige at sætte lidt ord på, hvad for en kamp det var for dig i dag. Jamen, jeg synes, det var en dejlig kamp. Altså, vi får løst alt det, vi skulle. Vi havde jo lagt en gameplan. Nu, når vi tabte der 3-0 til Holstebro, så skulle vi lige høre lidt op i os selv. Vi ændrede også vores formation fra en 3-5-2 over til en 4-4-1-1-agtig. Hvor vi også offensivt vi får lidt mere at gøre med, kan man sige. Vi må ligge lidt og rotere lidt mellem hinanden. Og så er det jo bare dejligt, når det hele lykkes med vores mellemrum, altså, så er det bare lækkert at spille fodbold. Lad os starte med assisten. Ja. Prøv lige at fortælle os om den assist her. Hvad tænker du, da du får sendt den afsted der? Hvad løber igennem dit hoved lige der? Hvad tænker du? Jamen, nu havde jeg jo en der i Holstebro til Korsgaard, hvor han havde sagt, at jeg skulle spille ham. Så tænkte, kan jeg godt høre, at han råber lidt efter den derinde, og så er det jo bare at slå den ind, altså. Når jeg ikke er ude, så farlig, jeg er jo ikke så farlig derude på sidelinjen, så kan vi lige så godt bare gøre den farlig og bare slå den ind til ham, når han er helt fri. Lige præcis. Enig. Og så får du scoret den her kasse her. Prøv lige at forklare, hvordan du får vendt rundt på forsvarsspilleren. Altså, når du har tænkt der, eller er det bare ren intuition? Det er bare ren intuition. Altså, jeg kan godt se, at han kommer lidt for langt ned, så hvis jeg kan bare lige få den drejet omkring ham, så er der helt frit. Og det lykkes, så er det også dejligt, at den lige går i rosen. Ja, lige præcis. Og vi kan jo egentlig ligesom også sige tak herude fra teamet herude, fordi det var jo en vildt svær kamp egentlig at skulle finde en kamp med spiller til. Ja, der er mange, der gør det godt i dag. Der er mange, der nemlig gør det godt i dag. Altså defensivt står I sindssygt godt, så der er der nogle, altså Peter Højgaard, han spiller stort set fejlfri kamp i dag. Så har vi Kasper Kuss, der laver et afgørende mål, også får lagt op. Vi har Korsgaard med 2 mål. Men der synes vi alligevel, at med det sidste mål, du får scoret her, at du ligesom får lige hakket over de andre, og faktisk må være kampens ypperste spiller her. Hvordan er det at få sat det her sidste mål herind? Og det er selvfølgelig en forløsning. Altså, nu har jeg jo scoret i de 4 første kampe, hvor det bare var 1 mål, så jeg altid stræber for lige at få lagt en ekstra i, så vi kan bygge på niveauet. Men jeg synes mere, at det holder, der får den i dag. Jamen, det vil jeg også give dig ret i. Sikke en præcision. Du skal have mange tak, fordi vi lige kunne snakke med dig her. Det var helt så lidt.